Lige nu står vi midt i Horsens Storcenter, og i dag står jeg sammen her med Annika, og vi har taget en hat fuld med udfordringer med, som vi i dag skal skiftes til at lave midt i gågaden og midt i centret. Det kommer til at være herrepinligt, men jeg glæder mig til at se, hvem der egentlig tør mest. Så jeg starter med at trække, og vi trækker. Lav en cringe TikTok og post den på jeres TikTok. Jeg har den perfekte TikTok til dig, som du kan lave. Nej. Ja. Den er god. Den er god. Nej, så det er min tur. Ja. Jeg er sådan rædselsslægt, hvad du ved. Vælg hver en random ting, som den anden skal have på resten af videoen. Nu går vi ind og finder nogle ting. Jeg tænker, at det nok skal blive spændende. Jeg er simpelthen gået ind i Flying Tiger for at se, om jeg kan finde noget spændende. Det kunne faktisk være lidt sjovt at sætte sådan noget her på det. Det kunne faktisk være lidt sjovt. Jeg tror, det er et meget godt fund, det her. Det tror jeg vil klæde hende. Så er det så min tur til at finde noget til Mia, og jeg tænker, at det skal være rigtig slemt den her gang. Har du nogle bestemte tanker? Ikke sådan umiddelbart, bare noget, der sådan er rigtig grimt. Man kunne godt køre et eller andet Halloween-tema. Nu er det jo snart Halloween. Den her, den kunne godt være lidt sjov. Det er noget flagermus-kostyme, tror jeg. Den tror jeg, vi går med. Jeg tror, hun bliver rigtig glad for den her. Jeg tænker lige, at vi hopper i de flotte ting, vi har fundet, og så vender vi tilbage. De er ikke sådan super flotte. Mia, det her, det er størrelse 2 år. Det er næsten 2 år. Mentalt, ja. Vi er simpelthen kommet i tøjet nu, og jeg tænker lige, at vi skal lave et modeshow for vores gode outfits, vi har på. Ja. Grunden til, at vi har det her tøj på, er, fordi der er en tendens til, at folk danner sig en tanke om, at vi skal være på en bestemt måde, vi skal klæde på en bestemt måde. Og det synes vi, at det var simpelthen ved at være nok nu, så derfor tænkte vi, nu skal vi være grænseoverskridende i den her video, så derfor klæder vi os også lidt mere grænseoverskridende med de her hair rollers og de her sådan lidt anderledes tøj. Hulker wannabe. Hulker? Nej, det er ikke det, han hedder. Hvad sagde du? En hulker. Holger. Så derfor har vi også de her Holger wannabe bukser på, og tænkte bare, at det ligesom var en god måde at flette det hele sammen på. Det er simpelthen blevet din tur. Det er min tur. Post noget, du aldrig har turde lægge op, fordi du var bange for, hvad folk ville tænke. Jeg føler, at jeg altid har været bange for at vise, hvordan jeg så ud, uden at sådan stille mig perfekt op. Jeg tænker, det var sådan noget, du kunne gøre. For eksempel se mega dum ud på et eller andet. For eksempel. Så bare et billede sådan her, og så lave for at vise, sådan, at du ikke pakker dig ind mere. Kan du lige lave sådan en mega fjollet stilling? Det tænker jeg, at Gud kender. Ja. Okay, hvad synes I? Stem lige i kommentaren. 1, 2 eller 3. Hvad for net er bedst? 1, 2 eller 3. Stem i kommentaren. Vi går med 1'eren. Final valg, det kommer op på screenen lige om lidt. Ja. Så skal den bare uploades. Hvad går igennem din hjerne lige nu? Jeg synes, det er unfair. Jeg har fået alt det, man skal poste. Er du klar, Mia? Din tur. Ikke rigtigt. Ikke rigtigt? Se, hvor mange skumfiduser du kan have i munden, imens du siger Chubby Bunny. Jeg tænker lige, at vi finder nogle skumfiduser, så kommer vi tilbage. Jeg er simpelthen også høj i hovedet. Vi er simpelthen lige gået udenfor, så hvis det sviner, så gør det udenfor. Men jeg skal simpelthen i gang med at have dem her i min mund. Ej, det lyder forkert. Ej, det var det. Jeg tænker bare, at vi skal i gang. Tæller du? Ja, jeg tæller. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. En gang til. Syv. Du kan ikke mere. 7 kom du op på. Jeg ved ikke, om man kan sige, at du fik Chubby Bunny ved alle sammen, men jeg synes, det var godt gået alligevel. Jeg synes altså, jeg ramte den. Jeg kunne godt have taget flere. Ja. Skriv ned i kommentaren, hvis du tror, at du kan slå min rekord i, hvor mange skumfiduser jeg kan have i munden. 7 stykker. Husk at se med til slutningen, fordi en af os ender nemlig med at hoppe i havet med tøj på, og det er rigtig, rigtig koldt. Lad os gå videre til næste udfordring. Nu er det blevet din tur. Ja. Udfordre en tilfældig person til dance battle. Jeg er bare ikke sådan super god til at danse. Jeg tænker lige, at vi finder en person, som du kan udfordre. Ja. Undskyld mig. Må vi spørge dig om noget?
We are filming a YouTube video. Alright. And we're looking for someone to do a dance battle. I am not gonna do it. Det skal vi ikke gå med i. Så går han. Ikke lige i dag. Det har jeg sgu ikke tid til. Men det er bare det er sådan os, der skræmmer dem væk, fordi vi så sådan herude. Det tror jeg altså også. Men der går bare heller ikke nogen sådan lige her, hvor vi er. Nej. Frygten holder virkelig folk tilbage. Ja, det gør det, og det viser det bare, at vi struggler med det, fordi folk tænker over at gå med til det. Ja. Can I ask you something? Okay, we're doing a YouTube video about getting out of your comfort zone. We're looking for someone to do a dance battle. You down? Yeah, sure. Ja, det gjorde vi. Det er fedt det her, folk de tør. You know, sometimes you just gotta do things. No, I don't know what scared is. Yeah, exactly. Okay. Oh yeah! Woo! Sådan! Okay! Okay! Woo! Of course! Hey! Fellow international. What's up, dude? Det lykkedes. Det viser bare, hvor glad, at det kan gøre folk at være med i sådan noget her. Ja. De redder deres dag, altså de smiler, det her, det er mega sjovt. Og vi smiler, og vi er glade. Husk at skrive ned i kommentaren, hvem I synes, der vandt den her dance battle. Vi var faktisk næsten ved at give op på at finde nogle mennesker, fordi folk lavede frygten holde meget igen. Vi spurgte så mange mennesker, og alle sagde nej, fordi de var bange for, hvad andre folk tænkte, hvad deres venner tænkte. At de ikke sådan helt turde at komme ud af deres comfort zone, men det viser bare, altså lige så snart du tør træde ud af din comfort zone, det giver dig så meget glæde, og du føler dig så stolt bagefter. Vi er simpelthen kommet til de 2 sidste udfordringer. Ja. Jeg tænker bare, at jeg starter med at trække. Vil du holde katten? Jeg holder hatten. Nej. Ej, hvordan? Og så tager jeg den her, så pakker vi dem ud samtidig. Nej. Find en bold og disk med en fremmed og se, hvem der vinder. Har vi vand nede i havnen? Hvis I har lyst til at se mig, har vi vand nede i havnen, så skal I lige vente til slutningen af videoen. Der springer jeg nemlig i. Ja. Det bliver koldt. Nå, lad os komme afsted. Jeg vil faktisk hellere have hoppet i vandet. Hold up! What? Det vil jeg ikke. Nu skal vi i gang med fodboldturneringen, og jeg har aldrig gået til fodbold før, men vi har fundet nogle friske gutter herovre, som tror, de kan slå mig. Det er lige før, hvis det er 2, så skulle det være 2 mod 2. Ja, klar, vi kører 2 mod 2. Ja. Skriv ned i kommentaren, hvem I tror, der vinder, os eller dem. Reglerne er, at den, der først får tunnel 3 gange, har vundet. Okay. Go! Er det så noget med, at man skal sådan holde sine ben samlet? Mine sko, de flyver af på et eller andet tidspunkt. Ja! Den talt! 1-0! 1-0! Tjen, kom ind i stedet for. Oj, ja! 2-0! Nej, der røg sutskoen. Tak! Tak! I lige måde. Vi har en, som er bagget ud. Han kunne ikke klare nederlaget. Nej, kommer der en ny nu? De flyver. Okay, stærkt. Ja, vi har en medspiller på vores hold her. Ja, vundet. Ja! Ja! High five! Skål! Nej! Jeg har, altså... Tak for det. De der sko. Ja. Nå, men vi vandt. Det gør vi da ret godt. Ja, 3-0. Den havde jeg faktisk ikke selv set Det er komme. heller ikke. Nej. Mie, nu har vi den sidste udfordring tilbage, og hvad var det? Jeg skal vente. Yes! Glæder du dig? Nej. Det gør jeg nok ikke. Jeg hader kul. Jeg er sådan, der hader kul, og jeg kan virkelig ikke tage det. Jeg synes, det er sådan... Og jeg har hørt, at vandet skulle være jævnt koldt. Nu er vi kommet til sidste udfordring. Hvor Mia, hun simpelthen skal i vandet. Og vi kan så hilse at sige, at der er mega koldt herude. Jeg tror bare, jeg går. Jeg tænker, at
Skal det ikke bare overstås? Det skal det vel? Ja. Åh nej. Jeg Kom så, Mie. rammer bunden det der. Bare hop. Hop ud i det, Mie. Ud af din comfort zone. Ja. 1, 2, 2, 3, hop! Er det koldt? Er det koldt, Mie? Ja. Det er koldt! Det var ikke en del af aftalen! Det var ikke en del af aftalen, det der! Det er koldt! det er lidt koldt. Hvorfor er det koldt? Jeg prøver at spørge kameramanden, ikke også? Det var ikke en del af aftalen, det her. Det var alt for i dag. Jeg håber virkelig, du kunne bruge den her video til noget, og måske endda føle dig lidt modigere til at træde ud af din comfort zone. Og jeg ved godt, det kan være mega skræmmende, men tro mig, det er så meget lettere, end man skulle tro. Og bagefter føles det så fantastisk. Hvis du har lyst, må du gerne dele dine egne tanker eller idéer ned i kommentarerne. Jeg vil elske at læse dem. Og hvis du kunne lide videoen, ville det betyde meget for mig, hvis du likede, subscribede. Tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg, at vi ses næste gang. Hej!